Hej alle sammen og velkommen til. I kan se her, der holder sgu ikke nogen scooter mere. I kan stadigvæk se rustpletterne fra fødderne af. Men der i stedet for holder det her. Det er nu cirka et år siden det første klip så her, for cirka 20 sekunder siden. Og ja, jeg har åbenbart tænkt mig at færdiggøre videoen nu. Det er blevet mørkt udenfor, så derfor har jeg sat det helt store lys op. Så ja, der er sgu ikke så meget andet at sige end det her. Det er min nye bil. Det er en Ford Fiesta fra 14 af. Jeg kan ikke huske, om det er en Mark 7 eller Mark 7,5 eller sådan noget i den stil. Med 65 heste, så det er ikke den helt store motor, man får med i den her lille spand her, men den gør det sgu fint for mig. Så ja, skal vi starte med udstyret her. Det er helt standard, ikke det helt store. Der er aircondition, blæseren den er bare lige begyndt at larme lidt, så den skal fikses. Så har jeg selv været i gang med at sætte fartpilot på. Det er der også en video på. Det er ved at være et halvt år siden, jeg lavede det. Det kommer der så op på et tidspunkt. Hvad har jeg ellers lavet? Jo, som I måske kunne se på videoen, eller på Instagram, hvis I følger mig der, at jeg har fået lavet sådan nogle fine LED-varer her. Det så jeg nok også i de første clips, der var. Så det er sgu meget lækkert. Det giver rigtig godt lys, når man noget kører om aftenen. Lovligt der, det ved jeg sgu ikke. Men ja. Det må man jo finde ud af. Det er faktisk et fucking godt anlæg, der er i den bil her. Tag i betragtning af, at den er 10 år gammel snart. Altså, bassen den er kraftedeme sindssyg. Vi har selvfølgelig førersædet. Alt mit skrammel her. Små mønter. Plejer bare at lægge en masse lort der. Passagersædet, der er også OK plads. Sædet kan bare ikke justeres op derovre, det forstår jeg så ikke. Om på bagsædet. Også OK med plads. Det er sgu ikke helt, det er en 5-personer, så der er sgu ikke så meget at sige der. Jeg sgu ikke helt, hvad man siger om sådan noget her. Det er første gang, jeg laver det jo, så har jeg lige min klamme vinterfælge på her. Nu skal vi snart skifte igen. Men om bagagerummet, der har jeg også lavet lidt med noget lys i hver sin side her. Fordi jeg blev træt af, at der ikke var en skid lys. Der var sådan en enkelt 5 watt pære, så det her skiftet ud med det der. Der er også en video på, hvor jeg laver det, eller det kommer der. Ja, så har jeg skiftet alle nummerplader lys ud, eller alt de der små pærer har jeg skiftet ud med LED. Se her noget her fandt jeg ud af, hvis I har en Ford Fiesta, nogen af jer, så tjek lige om der så er en pære hernede i, for der så er en fatning i min, men ingen pære. Skiftet derude der, og skiftet ude der. Købte jeg på AliExpress 10 stykker for 50 kroner eller sådan noget. Det er satme billigt, og de virker sgu meget fint. Så ja, det var egentlig bare det, jeg havde for den her video her. Og længe ventet video, vil jeg sige. Det har taget mig lidt tid for den her produceret. Men sådan er det jo bare en gang imellem, og der er mange andre ting, der er lidt vigtigere end at lave YouTube-videoer. Men jeg vil sige tak, fordi I gad så med, og så håber jeg da på, at vi skal lave lidt mere fedt med den bil her i fremtiden. Så ja, I må have en rigtig godt til, vi ses igen, og så husk at like og subscribe. Hej.